Ja, vi vil jo gerne indbyde til studier på vores afdeling af Fjeldhav på DBI. Vi er jo i en ny situation nu, hvor at der er kommet en afdeling af Fjeldhav i Aarhus på Menighedsfakultetet, og det betyder, at der er tre afdelinger i Norden, hvor man kan tage det samme studie. Og vi synes, det er en god idé, at der nu også i Aarhus er mulighed for at tage netop den form for teologisk studium, som vi har udbudt på DBI de sidste 7 år. Så vi skal altså vende os til, at nu taler vi om Fjeldhav København og Fjeldhav Aarhus som to steder, hvor man kan tage den samme uddannelse. Når det gælder vores uddannelse, så er der tre muligheder, som jeg lige kort vil gøre rede for. For det første, så kan man tage vores bachelorstudium ved at være nærværende, nærværsstudier. Eller man kan tage enkeltfag ved at møde op på studiestedet, deltage i undervisning, gå til eksamen og på den måde blive klogere på teologien. Det er vores hovedspor, og det har vi kørt hele tiden, og det vil der være mulighed for igen til efteråret. I København så optager vi ikke på bachelorstudiet til efteråret, men vi optager enkeltfagstuderende, og der kan man på vores hjemmeside finde ud af, hvilke fag man kan tage. For det andet, så har det hele tiden været muligt, at man kunne være selvstuderende. Det vil sige, at man sidder derhjemme, finder ud af, hvilket fag man gerne vil tage, hvilket pensum det er. Så læser man selv op, og så møder man op til eksamen, og så tager man et eksamensfag som selvstuderende. Det er jo at være selvstuderende, det indskrænker eksamensmulighederne, men det er stadig muligt at blive optaget og tage eksamen på den måde. For det tredje, og det er så de nye, så starter vi netstudier her til efteråret. Og det er for dig, som ikke har mulighed for at være nærværende i undervisningslokalet. Der kan være nogle krav om få dages nærværsundervisning. Men ellers er systemet sådan, at du sidder hjemme ved sofaen med din computer, lytter til den optagede undervisning og får forskelligt materiale lagt ud på nettet, som du kan arbejde med fortløbende. Og på den måde så kan du dygtiggøre dig på afstand, og så kan du møde op til eksamen, og så kan du tage det fag som eksamensfag. Hvis du slår op på vores hjemmeside, så kan du se, hvilke fag du kan tage som enkeltfagstuderende til efteråret. Og du skal tilmelde dig, og det er vigtigt, fordi du skal være en del af det akkrediterede system. Og det kan du gøre ved at henvende dig til DBI, til Peter Rik Kofod, og han kan også svare på yderligere spørgsmål. Tak for opmærksomheden.